Hej. Jeg vil gerne fortælle jer lidt omkring MATLAB og hvordan man bruger det her program og hvad det er for nogle komponenter i brugerfladen, vi kommer til at interagere med sådan her til at starte med. Det første, vi skal have styr på, det er det her command window, der ligger inde midt i MATLAB, som jeg har markeret min cursor, eller sat min cursor i her. Og i det her vindue, der kan jeg taste forskellige kommandoer ind, som MATLAB så kan gøre noget ved. Vi starter lige med at skrive almindelig matematik, forskellige beregninger, og så se, hvad MATLAB svarer til det. Taster jeg 2 plus 3, så svarer MATLAB med, at det her resultat det bliver 5, og så spørger den igen om nyt input, jeg kan gøre et eller andet ved. Så langt så godt. Det er den mest simple måde, vi kan bruge MATLAB på. Vi kan taste forskellige ting ind, og vi kan bruge nogle af de indbyggede funktioner, der ligger i MATLAB. Så hvis man for eksempel gerne vil vide, jamen, hvad er sinus til en eller anden vinkel, for eksempel 90 grader, så kan man taste det her ind. Og så kan vi prøve at se, jamen, hvad kommer det egentlig ud af det. Sinus til 90 grader, det burde gerne give 1. Men det er MATLAB ikke enig i. Og det er så nok, fordi vi har taget fejl af en eller anden ting. Lad os lige prøve at se, om vi kan sige help. Sin, så får vi at vide lidt om, jamen, hvad er den funktion, der hedder sin, og den fortæller os en anden stump information, der er vigtigt. Den siger, at den returnerer sinus til inputtet eller argumentet i radianer. Det betyder, at vi skal ikke prøve at proppe grader ind i den her, vi skal bruge radianer i stedet for. Så lad os prøve at se, om vi kan oversætte 90 grader til radianer, og det bliver noget stil med pi halve. 90 grader, det er en fjerdedel vej rundt i en hel cirkel, og der er 2 pi hele vejen rundt, så hvis det skal, vi kun skal en fjerdedel af vejen rundt, jamen, så 2 pi delt med 4, det giver pi halve. Og så melder MATLAB tilbage med, at resultatet det er 1, så nu stemmer vores forventning, hvad sinus til pi er også med, eller sinus til pi halve er også med, hvad MATLAB svarer. Så det tyder på, at vi har forstået systemet rigtigt og er i stand til at bruge det på passende vis. Så langt så godt. Vi kan også prøve at skrive et kommatal ind til MATLAB her med 0,1 og se, jamen, hvad melder den tilbage med den her værdi af sinus. Og det kan MATLAB ikke lide. Den starter med at sige, at der er en fejl. Error using sin. Altså, der er en fejl i det, vi bruger det her funktion, der hedder sin. Og det, den brokker sig over, det er, at der er for mange input-argumenter. Altså, vi prøver at proppe nogle ting ind i det. Og hvis vi så prøver at se nærmere på det her, jamen, her til sinus, der sendte vi pi delt med 2 ind i det. Og så burde vi også kunne sende 0,1 ind. Men det problem, vi løber ind i her, det er, at MATLAB håndterer ikke komma på den måde, vi er vant til som danskere, men vi skal bruge punktum i stedet for. Så vi skal skrive 0,1, så er det faktisk 0,1. Vi skal taste ind. Og så vil MATLAB gerne svare med den rigtige værdi, som er noget, der er en anelse mindre end 0,1, nemlig 0,0998 og lidt mere. Så det vi er i stand til her, det er, at vi kan sende kommandoer til MATLAB i command window, og så kan vi se, jamen, hvad er det for et resultat, der kommer ud af den del. Så langt så godt. For at vi kan lave lidt mere strukturerede beregninger og have lidt flere bolde i luften for eksempel, så kan vi prøve at bruge variable til det. Så hvis jeg nu lige prøver at gemme værdien 3 i en variable, der hedder a, værdien 4 i en variabel, der hedder b. Og så kan jeg prøve at bruge Pythagoras til at regne ud, jamen hvis jeg nu har en trekant med en sidelængde på 3 og en på 4, en retvinklet trekant, jamen hvad bliver længden af hypotenusen så? Og det er så noget med c skal være lige med kvadratroden. Det bliver så square root sqrt af a i anden plus b i anden. Så melder MATLAB tilbage med, jamen den her værdi den er 5. Og det er også det, vi kender fra en normal 3-4-5-trekant, at den skulle være retvinklet. Så langt så godt. Det jeg har gjort her, det er, at jeg har gemt nogle værdier i forskellige variable a, b og nu c. Og når jeg så skal bruge dem igen, så i stedet for at skrive talværdien ind igen
3 i stedet for A og 4 i stedet for B, så kan jeg bruge navnene på de variable, jeg har gemt dem i. Altså, jeg tænker på en variabel som en kasse, hvor der har et navn. Og man kan til dels putte ting ned i den her kasse. Det er det, vi gør heroppe med at sige A lige med 3. Så gemmer vi, eller ligger en ny ting ned i den her kasse. Og den anden mulighed, vi har, det er simpelthen at bare sige navnet på kassen. Så ser MATLAB i kassen og ser, jamen, hvad er indholdet af den. Så hvis jeg bare skriver A, så ser den ned i kassen og siger, jamen A, den har værdien 3. Og så kan vi køre videre med det. Og det her, det er en god måde at strukturere sin kode på, så man kan se, jamen, hvordan flytter ting sig egentlig rundt. Det gør det også lettere, hvis man har forskellige værdier, man skal flytte rundt på fra gang til gang. Så langt så godt. Jeg vil lige vise lidt mere med matricer, hvordan man taster dem ind, og så lad os tage den derfra. En matrice, der skriver typisk med store bogstaver, for at vide, det er noget, der indeholder flere tal, eller det er en matrice. Og så kan jeg ellers bare taste værdierne ind. Og her bruger jeg et komma til at adskille elementerne i matricen. Så på den første række, der har jeg værdien 1 og 2. Så skriver jeg et semikolon for at gå ned på næste række, og så kan jeg skrive 4 og 3. Og så trykker på enter, så viser MATLAB, jamen, hvad er indholdet af den her matrice. Med et A er lige med, og så alle værdierne, der står her. Tilsvarende kan jeg lave en ny vektor, lad mig bare kalde den bb, eller lille b, lille b. Som er en søjlevektor, det vil sige, den står op. Og først på den første række har værdien 5, og så går jeg ned på næste række med semikolon, og så der har jeg værdien 2. Så nu har jeg de her to værdier. Og noget af det, MATLAB egentlig er lavet til, det er at arbejde med matricer og vektorer. MATLAB står for Matrix Laboratory, så det hænger godt sammen der. Og hvis jeg skal prøve at regne med det her, så kan jeg sige A gange BB, og så ganger MATLAB de her to elementer sammen med reglerne for matrixmultiplikation, og siger, at resultatet det bliver så 9 og 26. Eller en vektor med 9 på det første felt og 26 på det andet felt. Godt. Så nu har vi set, hvordan vi kan bruge det her command window i MATLAB, og det giver sådan en god start til at taste ting ind, hvis vi bare vil bruge MATLAB som en lommeregner. Jeg vil opfordre, at man gør tingene på en lidt anden måde, fordi det bliver faktisk svært at overskue, jamen, hvad sker der her over tid. Så lad os prøve at se, om vi kan organisere vores kode lidt bedre. Så kan vi højreklikke herover ved i den her map, der hedder Current Folder, hvor vi står hen, og så kan vi sige New og lave et script. Jeg kalder den bare MyScript. Så kan jeg åbne den ved at trykke på Enter eller dobbeltklik på den. Og så får jeg et vindue frem herovre, som ikke fungerer helt på samme måde som Command Window, men der kan jeg skrive forskellige ting. Og når jeg så har skrevet det, så kan jeg sende den ned i Command Window og få kørt dem, og jeg kan køre alle de her ting på en gang. Og det kan være en god måde at organisere noget kode på, hvis man ved, at først skal jeg køre linje 1, 2 og 3. Så kan man skrive alle linjerne inde i scriptet, og så kan man køre det hele på én gang. Så hvis jeg nu skal gentage noget af det, jeg har lavet hernede for, så prøver jeg lige at gøre det her sådan lidt større, så kan jeg egentlig bare begynde at copy og paste det kode, jeg har lavet nede i command window heroppe. Kun pastet, ikke copyet. Sådan der. Og når jeg så vil køre det her, så kan jeg gennem filen og klikke run herop, eller som der står i tooltippet til der, hvor jeg peger nu, med at jeg kan køre den, og så kan jeg trykke på F5, altså run my script, og så står der parentes F5, hvor F5 er den genvejstast, jeg kan bruge for at køre scriptet med. Så hvis jeg nu trykker herop og siger run, så kører den alle de her ting. Lige for at gøre det tydeligt. Så nulstiller lige alt det her. Så nu er det som om, at jeg har startet MATLAB op helt fra bunden af. Så kan jeg køre indholdet af mit script. Og så siger den, jamen, når jeg har kørt scriptet, så er A blevet til det her. B er blevet til det, eller BB er blevet til det her. Og
Det sidste svar, som var unavgivet, er blevet til den her 9 og 26. Så nu har vi samlet vores kodestumper i et script, som vi kan køre, når vi har lyst til det. Og det kan være en fin måde at organisere ting, for eksempel en regneopgave eller noget andet, hvor I har nogle beregninger, der hænger sammen. I har tastet nogle data ind, og I skal gøre noget ved de her data. Så er det praktisk at have samlet alt det her et sted, sådan at jeg ved, at jeg skal køre de og de her linjer først, og så den her linje til sidst. En anden ting, der også kan være smart at gøre herinde, det er, at man kan indsætte kommentarer, altså beskrivelse af, jamen, hvad sker der i koden. Og en kommentar, det starter med et procenttegn, og så resten af linjen efter det der procenttegn, det ignorerer MATLAB, når den skal køre filen, så den er fuldstændig ligeglad med, hvad der står, om det er en fejl eller hvad det er. Og herinde kan vi skrive de kommentarer, vi har lyst til, så man har et overblik over, hvad det er. En kommentar kan typisk være, hvad er det for en opgave, man har arbejdet med, hvad er det, man vil opnå, eller noget i den stil. Så på den måde kan man bevare et overblik over, hvad sker der her. Og så kan jeg godt lide selv at navngive resultaterne, sådan at når man kører scriptet, så kan man se, jamen hvad er hvad. Nu kan jeg se, at resultat, det er blevet 9. Det her, jamen så kan jeg gå op og se i mit output her fra scriptet. Eller jeg kan se mit script, hvad det er, det indeholder. Resultat, det er jo så produktet af A gange BB. Og tilsvarende kan jeg jo gå op og se, jamen BB er det der, A er det der. Hvis jeg ikke havde skrevet resultat her, men havde haft forskellige beregninger nedenunder, så var det sværere at bevare overblikket over, hvad sker der rent faktisk de forskellige steder. Så det vi har gang i nu, det er, at vi kan bruge MATLAB, vi kan taste forskellige kommandoer ind og få den til at regne værdier ud for os. Og vi har også mulighed for at gemme det i en tekstfil eller et script, som hedder .m til efternavn, hvor vi egentlig bare kan taste alle de kommandoer ind, vi har lyst til. Og når de så ligger i scriptet, så næste gang jeg starter MATLAB op, jamen så kan jeg køre alle linjerne i scriptet på en gang, og så kan jeg se, jamen, hvad bliver resultatet. Så det er sådan del 1 af at komme i gang med at bruge MATLAB. Jeg håber, det giver lidt overblik over det, og jeg vil opfordre jer til selv at eksperimentere videre med det, og se, jamen, hvordan bruger vi de forskellige dele.